Hej og velkommen til Kryptokanalen. Jeg hedder Andreas, og det her er min far. Hej, jeg hedder Henrik. Velkommen. Det her det er den ugenlige portefølje 2, og vi skal finde ud af, om vi er bullish eller bearish. Så har vi tre nyheder, og så skal vi købe vores ugenlige porteføljekøb. Og så et lille gæt på, hvor meget bliver de her værd. Og selvfølgelig en oversigt over, hvad vi har, og hvor meget det forhåbentlig bliver. Bullish eller bearish? Først så kan jeg måske sige, at hvis man er bullish, så er det fordi, at man tror på, at det hele det stikker afsted. Og hvis man er bearish, så er det fordi, man tror, at det hele går ned. Hvad er vi? Hvordan er markedet? Jamen altså, vi er bullish. Vi er jo nærmest altid bullish. Så længe vi er over 44,4, så er vi bullish. Hvis vi kommer ned på 40, så begynder vi måske at være lidt... Når du siger 42,4, og to, hvad snakker vi om? Undskyld, vi snakker om bitcoin, og vi snakker om dollars i bitcoin, fordi bitcoin 1000 er the master. Den styrer hele markedet. Ja. Så hvis vi kommer bitcoin, så... hvis vi kommer under 42.000 dollars, så skal vi begynde at tænke lidt. Så skal vi revurdere. Ikke fordi, at vi skal gøre noget, fordi vi beholder jo vores kryptoer derinde, men så kan vi godt forberede os på, at måske nogle af altcoinsene falder. Og ikke her i kryptokanalen, men personligt har jeg jo sat nogle penge i altcoins, som jeg så vil sælge og så smide pengene over i bitcoin. Ja. Fordi at bitcoin falder mindre, når markedet falder, end altcoins. Til gengæld så stiger altcoinsene jo også mere. Der er vi igen de to forskellige taktikker, eller investeringsstrategier er det nok nærmere, at jeg er en hodl, som det hedder på bitcoinsprog. Og du trader lidt mere, du analyserer markedet meget mere end jeg gør. Hvor jeg køber og beholder, og du køber og analyserer og sælger. Og prøver at sælge på toppen og købe i bunden. Ja, man kan sige, det er jo nyt. Fordi jeg har jo også altid holdt. Og det er jo gået rigtig godt ved bare at holde, eller ikke bare, men ved at holde. Men jeg har jo nu købt og satset en del af pengene på nogle af de her altcoins, som jeg regner med stiger væsentligt mere end bitcoin. Og dem vil jeg godt hive tilbage i bitcoin, hvis markedet det vender. Ja. Det er, altså, jeg er også en hodler. Så har vi Cardano's ecosystem. Det var to billeder, du sendte til mig. Hvad er det her? Jamen det her, det er børser. Det er de her forskellige applikationer, der nu kører på Cardano, som gør, at man kan handle, og der er udviklerværktøjer. Og det ene, det er til... venstre, det er fra juni, og det til højre, det er fra august. Så det er jo en rivende udvikling, Cardano, nu her. Det går stærkt. Og liner op til at stikke af nu her, hvor der er kommet den her Alonzo hard fork, som gør det muligt, at Cardano også kan køre smart kontrakter, ligesom Ethereum. Ja, så Minds of 99 sagde, da vi var inde og se dem i parken, at nu genåbner Danmark. Og samtidig med det, der blev Cardano's Alonzo Hardfork så også etableret. Det vil sige, at der nu kører smart kontrakter på. Det er helt vildt. Hvorfor er den så ikke stedet? Hvorfor falder den så? Jo, men der er jo det, som man også kender fra aktiemarkedet. Det er buy the rumor, køb rygtet, sell the news, sælg nyheden. Mm. Og det har jo også en effekt. Man kan sige, at nogen har jo ligesom ventet på, at det her det skulle komme. Og så når de oplever, at det ikke stikker fuldstændig af, når der kan komme, altså når den her... smart kontrakter kan komme på, jamen så sælger de. Måske de hoppet over i Solana, som jo også kan nogle af de samme ting som Cardano, og er billig. Altså, det er jo det, den frem for alt kan i forhold til Ethereum, det er, at den er utrolig billig at handle på. Ja. Altså, ja. Så vi bare lige for at fortælle, at vi tror stadig på Cardano, og det er en sindssygt fed nyhed, at de endelig er kommet med opdateringen. Miami Coin, som du faktisk lige har fortalt mig om. Ja, altså, jeg vil jo rigtig gerne købe den, fordi det er jo den første city coin, altså en mønt, som en by har udstedt. Og jeg følger jo sådan en, der hedder Thinking Crypto på YouTube. Han har nogle fine... og han fortalte jo om den her, og den kunne man købe på en børs, der hedder OK. OK Coin. Og jeg brugte jo halvdelen af dagen faktisk i går, fordi jeg ville ind og købe den der, for man kunne samtidig stake den og få 425% i rente. Og jeg tænkte, når det er sådan en Miami Coin, den første by i USA, der vælger at lave en mønt, så har den altså en rigtig, så har den nogle stærke støtter, også bagved sig. Så altså, jeg vil sige,
bitcoin-maximalisterne og krypto-community, de vil jo ikke lade den her gå ned. Der er politikere og sådan noget bag ved den her. Så jeg tænkte, det er lige mig. Den prøver jeg lige at sætte 1000 kroner på. Men jeg kan ikke få lov til at købe den, fordi jeg er fra Europa. Så den her, den har jeg ikke på børsen, så jeg har jo... jeg har brugt halvdelen af dagen på i går at skrive til, hvad hedder det, support og så videre. Der jeg får nok ikke noget ud af det, men jeg vil gerne have købt og stikket den der. Vi skal da have en Miami-coin, det kunne da også være sjovt. Det er den første amerikanske by, der laver en mønt. Det er fedt, mand. Så det er lige pludselig ikke country valuta, så det er city valuta. Det er også meget sjovt. Ja, det er i hvert fald sjovt. Vi skal nok give en opdatering, hvis det rent faktisk lykkes os at få fat i den. Hvorfor Solana snakkede vi faktisk om i sidste video, at den bare blev ved og ved med at stige. Og I kan se på grafen her, der er den på 180, lidt over 180 på sit højeste. Men de her dage er den faldet. Hvorfor? Ja, men... For det første kan man sige, at så er hele markedet er jo i rødt. Og når bitcoin falder, så falder de andre mønter også, hvis den falder voldsomt i hvert fald. Den har nu holdt godt imod Solana, men så havde den faktisk i går nat en periode, hvor den gik ned. Den gik simpelthen ned børsen. Der var simpelthen så meget run på, og jeg har også været inde og lege på den, fordi den er meget billig at handle på. Du kan købe alle mulige mønter, og du kan veksle dem tilbage igen til de samme mønter. Det koster nærmest ingenting. Det er en nyhed i forhold til Ethereum, som er jo blevet utrolig dyr, fordi at de her mining-udgifter er så store. Men hvorfor falder den? Jamen det gør den jo, fordi at børsen crackede. Ja. Den gik ned. De må simpelthen starte hele deres netværk forfra. Så jeg havde også, Solanas eget netværk crackede, ikke en eller anden børs. Ja. Ja. Det gik simpelthen ned. Jeg prøvede i flere timer at flytte penge fra Kraken, og så til den her OK-coin for at købe de der Miami. Jeg må tage nogle andre penge og flytte i stedet, eller nogle andre mønter og flytte i stedet for, fordi jeg kunne ikke få noget Solana igennem. Ja. Så. Jeg tror også, jeg nævner i vores sidste video, at det er en mønt, jeg ikke har fået nævnt op, eller ikke har fået læst op på, men, og så fik læst op på den, og så læser jeg endelig op på den og køber den, og så krakker den. Det er simpelthen så typisk. Men nok komme. Vi skal også huske på, at lige nu laver vi faktisk det, som alle de danske medier normalt gør, at lige så snart noget falder, så rammeskrig. Men hvis man kigger på det på årsbasis, så er den jo steget, 5.000% eller sådan noget. Ja, jeg kan ikke huske det med det der omkring. Den er steget vildt. Så den er overhovedet ikke faldet lige så meget, som den er steget. Men det var bare, hvis der var nogen, der som sad og blev bekymret for den, så ville vi også lige opdatere på det. Så er vi på Binance. Vi er blevet enige om at købe 50% Ethereum og 50% Matic. Jeg indbetalte 134 euro, og hvis vi, så blev det så til 132 eller andet. Så hvis vi køber 50-50, så bliver det 66. Yes. Jeg køber, du snakker. Ja, altså vi har jo lige en disclaimer her, fordi vi er jo ikke finansielle rådgivere, så man skal selvfølgelig afgøre med sig selv, om man vil handle med krypto og undersøge markedet. Vi gør, hvad vi kan for at undervise og fortælle, hvad vi ved om det. Det var det. Og så kan vi sige, hvis man skal sige noget til Ethereum, det er jo, vi køber 50% Ethereum af vores penge hver gang, fordi vi er ekstremt bullish på den. Det er suverænt den største protokol, der kan køre smart kontrakter på. Det er mønten lige under Bitcoin. Men vi køber jo den, fordi at den er... Altså, den har... Altså, halvdelen af alle udviklere kører på Ethereum, og halvdelen af alle... Altså, den kan alt. Du kan få spille... Altså, du kan... Der er mønter, der laver spil, der er mønter, der er NFT'er, der er alt på den. Den eneste hage, den har, det er, at den er dyr. Fordi den er lidt offer for sin egen succes. Vi får 57. 57,101. Yes. Ja. Matic. Så køber vi Matic også, og Matic det er det, der hedder en sidechain til Ethereum, som gør, at man faktisk kan reducere de her fee med cirka 100. Det koster så lidt at få sin, det der er ved en sidechain, man kan sige, Bitcoin har også en sidechain, som hedder Lightning, men det der er, det er, at man flytter sine penge over. Hvis man har nogle Ethereum, så flytter man dem over på Polygon, og så kan de køre det over billigt i Matic. Sidechain, det samme gør man med Bitcoin. Matic er jo i virkeligheden et produkt af Ethereum, ikke? Som vi snakker om, at ERC20 kan køre på Ethereums netværk, ligesom at der nu er ting, der kan køre på Cardanos netværk. Ja, hvis man går ind på Matic, nu så vi den her Cardano oversigt over deres miljø.
Det kan du finde på Matic også. Ja. Det kan du finde på Solana, på Terra Luna. Du kan ikke finde det på Bitcoin. Den kan jo ikke det her. Men det er der mange af de andre protokoller, der kan. Ja, fedt. Det her, det er bare lige for at vise, hvor Bitcoin er i dag. Der, lige nu ligger vi på 47.800 dollar. Så det går stille og roligt opad igen. I kan se, det her det var krakket, som er, man nok ikke burde sige, men det store dyk, der var. Og så er den egentlig ligget meget balanceret. Det er et meget stabilt marked, underligt nok. Men det ligner, at vi får en grøn dag i dag. Ja, og det man kan sige, den linje, der er den grå linje, der kører på tværs henover, som der både er de her candles, som går over og under, det er 200-day moving average. Så det er et gennemsnit af de 200 dage, sidste handelsdage, som der ligger. Og når vi ligger over den, så er vi klart bullish. Så har vi lige smidt vores Matic og vores Ethereum ind her på vores portefølje-tracker inde på CoinMarketCap. Så I kan se, hvad kryptokanalen har købt, og hvad det er værd, og hvad det er faldet, og hvad det er steget. Lige nu har det jo været et meget stabilt marked. Det er faldet lidt i forhold til det, vi købte. Da vi nok købte Cardano lige omkring all time high. Men vi har lagt 4.000 kroner ind, og det er blevet til 3.940, og det er med fee. Så vi har nærmest ikke tabt noget. Det hele ser fint ud. Vil du kynde nogle ord til det her? Altså, det er helt naturligt, at altcoins også falder, når Bitcoin den lige har fået en, hvad kan man sige, en pullback. Ja. Men det er kun godt og sundt, at vi har været nede og røre den her linje, fordi vi bygger noget support. Og det bliver ligesom, support, det er jo, altså det er jo en eller anden markedspsykologi, så når folk de sælger og køber på et bestemt, til en bestemt pris på et bestemt tidspunkt, så har de svært ved at sælge igen. Så altså det er bare en naturlig mekanisme. Ja. Og nu nævnte vi det med 42.000, for jeg kan sige, at de største køb, der hvor der blev købt allerflest bitcoins, det er af institutional money i det her år, og det er, de har købt på omkring mellem 40 og 42.000 dollar per bitcoin. Og de har ikke tænkt sig at hverken sælge til noget, der er kun af 5.000 dollar over, de satser på at lave kassen. Så det er også en af grundene til, at vi tror, at det bliver ved med at stige. Og jeg kan se, at vi allerede har tjent lidt på Matic, og det er jo bare fedt. 0,04 øre. Ja. Og man må jo sige, det er jo altid sjovt at købe, når det er grønt. Fordi så kan man holde øje lige bagefter, at det er stedet. Men det er jo der, hvor det er lidt, som jeg snakker om før, counterintuitivt at ligesom købe, når det falder. Fordi at hvis man køber, når det er rødt, så er der jo altså, så er der endnu mere at tjene. Ja, som en af vores kommentarer på videoen også siger, red days is the best days. Så det handler om at købe op. Ja, men det mener jeg sgu ikke rigtigt. Alligevel. Men det bliver vi nødt til at overbevise os selv om. Det er gode dage at købe på. Ja. Fedt. Det er også bare for at give jer et overblik over, hvor vi står indtil videre. Og den opdaterer sig så bare næste uge. Hvad udlover vi i dag? Bare 5 doge, er det ikke? 5 doge. Og du er gavmild. Men det siger vi. Hvad spørgsmål, du? Afrunding. Jeg har lige fået fortalt, at vi udlover 5 Dogecoin til nogle kommentarer, vi trækker lod imellem. Og vi er også ved at være op over, at der skal trækkes lod om den første. Så det er bare om at skrive nogle kommentarer. Vi er sindssygt glade for alle jeres spørgsmål. Og han giver også nogle vilde svar, må jeg sige. Der bliver brugt et par timer på det. Ja, bare også for at runde op, så 50% Ethereum og 50% Matic var det, vi købte i dag. Som I jo også kunne se i vores portefølje. Og så kommende videoer. Ja, der kommer den om skat. Den kedelige. Den er ikke kedelig, altså, den er fed. Ja, ja, okay, men det er kedeligt at læse op på. Det er meget sjovt at læse om kryptoer. altså, ja, det bliver jeg bare nødt til at synes. Og det er jo ikke fordi, at jeg er jo rigtig glad. Jeg har jo rejst meget, det ved du. Jeg er rigtig glad for vores skattesystem, vores system. Altså, vi har hospitaler og skoler og alt muligt, som vi bare får. Jeg har sgu været steder, hvor det er lidt skidt, så jeg betaler med glæde min skat. Ja, for fanden. Men jeg kunne godt tænke mig, reglerne, de var lidt mere, hvad kan man sige, investeringsmindede. Så vi betalte, for eksempelvis havde samme relevant som ved aktier eller ved kapital gains, mm-hmm. eller hvad hedder det, ja. Når man investerer i kapital forskelligt, hvis man køber dollars mod
whatever. Og alt det i næste video. Ja, ja, lige præcis. Ej, vi er sindssygt glade for, at I så med, og håber, I vil blive ved med at følge med. Og så må I have en kongedag. Tak for i dag. Tak for i dag.